Hej og velkommen til den levende spacerestok. Jeg hedder Karina, og jeg elsker asiatisk mad. Så i dag skal jeg ledsages af Dag Vitsen, som er en af Danmarks bedste kokke til at lave thai-mad. I dag skal jeg lære at lave thai-mad fra bunden. Hej. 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 Det er dejligt at møde dig. Ja, lige måde. Jeg glæder mig meget til i dag. Jeg har også glædet mig meget. Jeg har fortalt det til rigtig mange, at jeg skulle lave noget mad her. Og de synes, det bliver rigtig, rigtig spændende, men de tør næsten ikke lave mad til mig. Fordi, tør de ikke lave mad til dig? Nej, jeg skal møde en Michelin-kok. Det går altså slet ikke. Det er jo slet ikke at lave mad. Altså. Når vi er færdige i dag, så er du også Michelin-kok. Det er det. Ja. Det kan vi jo håbe, men så må vi se, hvor let det bliver. Du kan sagtens. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig også. Til udfordringen. Skal jeg finde ud af, hvor stærkt du kan spise maden? Og hvis der ikke kan spise med den, jamen, så må vi gøre det. Helt sikkert. Skal vi ikke tage ud til torvehallerne? Det er perfekt. Og vi har alt i torvehallerne. Ja, det har jeg. Yes. Super. Skal jeg give en skub? Ja. Sweet. Se om jeg overhovedet er stærk nok. Skal jeg køre stærk? Ah, det tror jeg. Og de har også fået sådan en lille asiatisk butik derinde. Har de det? Ja, det har de faktisk. Sådan en lille hjørne, hvor man kan få sådan nogle speciale ting. Jeg tror også, hvis det er, at man gerne vil have noget ud over, så tror jeg godt, man kan bestille hos dem faktisk. Okay. Ja. Måske få det hjem, tænker jeg. Hvad siger du? Måske kan man jo bestille, så man kan få det hjem. Lige præcis. Hvad med højden? Passer den til dig? Højden passer perfekt til mig. Ej, det er godt. Det er faktisk mega dejligt. Det er ligesom sådan en indkøbsvogn i tøjlen. Det kunne ikke passe bedre til mig. Nej, jeg er bare. Ja. Du får noget af en rystetur. Ja, sådan er det. Sådan. Har du prøvet at være ledsager for en handicappet? Ja, det har jeg faktisk. Okay. Min svigermor, hun sidder faktisk i kørestol. Så jeg har prøvet det. Tit ofte så får jeg min kæreste til det. Men nogle gange er det meget sjovt at bare køre hurtigt med. Ja, ikke? Jo. Og så har jeg også stået i køkkenet med hende. Hun er lam i højre side. Okay. Ja. Så nogle gange er det lidt svært for hende. Faktisk at være i køkkenet alene. Ja. Og så er det faktisk meget hyggeligt. Ja. Det er lige svært for, at der er sådan en cykel. Det kan blive værre rullet. Og så drejer vi. Vi går over. Hey! Vi kan godt nå det. Godt nå det. Det kan vi sagtens. Du siger til, når det bliver for risky for mig. Jamen det... Altså, jeg har prøvet noget, der er meget spændende. Der er meget værre end det her. Skal vi ikke sætte os lige her 5 minutter? Jo, og så lige lave en slagplan for, hvad det er, vi skal lave. Jo, det synes jeg da. Vi sætter dig her, og så sætter jeg mig. Ja, perfekt. Nå, hvad kunne du godt tænke dig at lave? Jamen, se, nu er jeg jo ikke så god til at stege en fisk og sådan noget, fordi som du kan se, så er jeg spastiker, så jeg har det med at mæste. Når du skal vende det, eller hvad? Ja. Og det der med at snitte grøntsagerne meget, meget fint. Ja. Hvis du kunne vise mig lidt om, hvordan man gør det, så ville det være... Små fif og tricks. Ja. Jamen, så skal vi næsten lave noget skinstik fisk. Okay. Hvor man spændende. Ikke skal vende den om. Du behøver ikke at vende fisken om. Så der er en fif til det. Så du behøver smide den på panden. Og så skal du faktisk ikke ret meget mere end det. Ja, okay. Så du skal ikke engang røre ved den bagefter. Jamen, kun lige på tallerkenen. Ja. Og så jeg tror vi laver en lille salat måske, hvor at noget af det godt kan være noget grov, og så noget af det er finhakket, og så har jeg sådan en, altså sådan en lille maskine med, som faktisk er en god hjælp til, hvis man ikke er så god til at snitte, eller gerne vil have noget, der er sådan lidt sjovere, end at bare, du ved, hakke det ud i tern. Ja. Hvad siger du til det? Super. Det lyder rigtig, rigtig lækkert. Weep. Så. Det at være kok, det er ligesom at være landmand. Det er sådan 24 timer arbejde. Du tænker mad hele tiden, og du lader dig inspirere hele tiden, også når du er ude at spise og begynder dit hoved at arbejde. Okay, det er meget lækkert det her. Kan man på nogen måde kombinere det her med det form for mad, man laver i køkkenet? Hvad er vi ude i? Hvad kan det... Sandart er altid lækkert, og du kan stege det på skinsiden, så du behøver ikke engang at vende den om. Og så det der med at røre så lidt som muligt, så det er, at det ikke bliver til fiskefrikadeller. Det er det. Hej. Sådan. Vi vil gerne have en side, Sandra. Ja, tak. Ja. Det er jo også dejlig fisk. Er der mulighed for, at du faktisk kan skære benet imellem af for mig? Ja. Se,
så skal du ikke bakse med det. Og jeg skal ikke bakse super. Med det. Super, super. Altså, jeg ved, inden for kokkeværende, der går det rimelig hurtigt, men nu skal du lave mad sammen med mig, så går det noget langsommere. Hvordan... Det er jo noget andet. Når jeg er på arbejde, så er det jo et opgave, der skal bruges, fordi jeg har nogle gæster, der skal ind. Ja. Når jeg laver mad derhjemme, eller sammen med mine venner, eller hygger mig med madlavning, så er det bare stille og roligt, og det tager den tid, det tager. For mig er det faktisk sådan lidt meditation at stå og lave mad. Tak skal du have. Hvad bliver det? Lidt guld her. Lidt guld. Guld lige frem. Det er ikke hver dag, du får guld. Nej, hos fiskmand. Vi bakker, så skal vi have noget grøntsager. Og vi skal i den asiatiske forretning. Ja, det er jo spændende. Det er lige herovre, den kinesiske mand. Hej, hvor? Se om de har noget fisk, så der er en lille kant, men så er det godt, at butikken ikke er større. Sådan en her. Super. Yes. Sådan en vil vi gerne have, tak. Amen, det var smertefrit. Så kan du også være. Ja, jeg kan også vi skal have chili. Ja. Lime. Ja. En. Tre stykker. Til os. Og okay. Dig. Til salaten. Er det her, du plejer at handle, når... Jeg plejer faktisk at handle på Istedgade, for der er lidt mere at vælge, men... Okay. Tak skal du have. Jeg putter den bag. Ja. Er der nogen sådan kokke, som sidder ned? Det kan det blive. det kan det blive. Det kan det blive. Jeg har kokke, der er døve inde i mit køkken. Altså. Okay. Så der er plads til alt former for. Det er bare tilpasset. Hvordan kommunikerer I så? Altså? Altså, vi har lige en tolk om morgenen, hvor lige, du ved, alle de dagens opgaver og sådan noget, så får han det lige igennem, og så er hun der i en time, og så går hun igen, og så kommer hun, når vi skal spise. Når vi lige sidder og snakker nogle gange, så går det hurtigt, og så Magnus, han ikke, når ikke altid at fange det. Men det er faktisk det eneste tidspunkt, det er to timer om dagen, at der er en tolk. Ellers så fungerer det. Magnus og jeg har, det ved jeg ikke, vi kommunikerer faktisk bedre, end de hørende. Okay. Han hører en lille smule. Han har fået den der operation, hvor han kan høre en lille smule, så han kan høre lydene. Mm. Og i starten var det en tilvænning, hvor han skulle lære min lyde, og jeg skulle lære hans. Fordi at efter han har fået det, så kan han tale en lille smule. Men det selvfølgelig kan man godt høre, at han er døv, ikke? Men det fungerer faktisk skide godt. Over alt min forventning. Så ja, flere døve i mit køkken. Så kan de heller ikke høre, når jeg råber. Gurker og tomater og lidt gulerødder. Ja. Og så skal vi have mynte og koriander og hvidløg. Og hvidløg. Jeg har et temperament. Du har et temperament. Lige så sød, som jeg kan være. Lige så ondt. Er du sådan noget med, at fiskene flyver igennem lokalet? Og... Nej, jeg kaster dog ikke med tingene. Så skal jeg være rigtig hissig. Eller rigtig travlt. Her er kød. Lige præcis. Jeg løber der ind og henter det. Ja. Så må du lige... Så to agurker. Ja. To agurker. Det er også sådan, man gør med en ledsager en gang imellem. Hvis man ikke kan komme ind, så kan det godt være en fordel at sende ledsageren ind. Så derfor er det vigtigt at have tillid til en ledsager. Ultimo peccolo. Ultimo. Det er ligesom nogle ret danske råvarer, synes jeg. Det er også fordi, at man skal også, altså, der er jo ingen grund til ikke at bruge råvarer, som, ikke, altså, som er i Danmark. Det er jo de råvarer, der er tættest på os, der er altid er bedst. Du kan, og grøntsagerne kan du altid, hvis du synes, det er sjovere at lave det med papaya, så kan du altid lave det med papaya. Du har jo fiskesåsen, som er meget thai. Du har umamin og salten. Og så har du chilien, masser af varme, hvidløg, masser af krydderier til. Ja. Og så har du limefrugterne for at give noget syre, og så har du alle grøntsagerne. Det er jo den her kombination af surt, sødt, saltet, det stærke, og så alle de friske urter. Det er jo meget det thailandske og det asiatiske køkken. Så er det bare hjem og lave mad, inden fisken smelter, jeg lige vil sige. Vi bakker. Woo! Sådan. Så kører vi. Vi starter med fisken. Den skal pakkes ud. Jeg er din supervisor. Og så skal smagmaden og godkende den bagefter. Det ved jeg fandme. Smukt. Og så skal vi bare lige have skåret den i passende stykker til os. Yes, det er smukt. Så det gør det. Det var jo ret nemt. Marinaden. Det hele skal op i morter. Ja,
Okay. Der skal du have chilien. Vi starter med en til dig. Ja, okay. Som du bare giver den gas. Yes, sådan der. Hold kæft. Godt, når der er briller på her. Det er chili. Ja. Du er mega god. Og så hvidløg. Og der plejer jeg lige at tage den her. Og så lægger jeg kniven ovenpå. Hmm? Og så giver jeg den bare sådan en her. Okay, det så ret simpelt ud. Ikke? Jo. Og så piller du noget. Ej, hvor sødt. Det så meget, meget simpelt ud. For at pille. Så er det meget nemmere at pille den. Ja, og den er allerede mast i forvejen. Og den er allerede mast i forvejen. Yes. Super. Hvordan tror du, din kokkelever ville beskrive dig, hvis de skulle beskrive dig som chef? Jeg har faktisk hørt dem sige, at jeg er hård, men fair. Hård, men fair. Okay. Ja, jeg er hård, men fair. Ja. De ved også, at altså, jeg råber ikke bare for at råbe. Nej. Og jeg skælder ikke ud for at skælde ud, for jeg synes jo heller ikke, det er fedt at stå og skælde folk ud. Nej. Jeg får ikke et kick ud af det. Nej. Men ret skal være ret. Så jeg har hørt dem sige, at jeg er hård, men fair. Okay. Så. Må jeg se? Det er så perfekt. Super. Ej, hvor er det godt. Det er hårdt, ikke? Det er lidt hårdt. Ja, men det er også rette farver, ikke er det? Den her. Ja. Nubber du den lige, så vi kan få juicen. Og du nubber også de andre to. Mm. Så kommer vi lidt sukker i også, Anna. Siger det to spiseske. Lad os prøve din sommeltøjt. Jeg tror også det der med, at for eksempel, hvis det har været en mandlig køkkenchef, så har der heller ikke blevet stillet spørgsmålstegn på samme måde, som at det er en kvinde, der står og er hårdere. Er der, fordi, ja. Det der er altså forskel på, at man... Jamen det tror jeg. Jeg tror altså, at det er nemmere for mænd at få respekten, end det er for kvinder i den her branche at få respekten. Men så har jeg altså, hvis du giver gensidig respekt, så skal de nok respektere dig. Ja. Så, men er der også mænd i Thailand, der laver mad? Altså, ja, der er lige så stor procent i Thailand med mandlige kok, som der er i Danmark. Der er færre og færre kvindelige kok. Og så er der måske en håndfuld af dem, som kommer langt. Men det er jo fordi, at alle har en drøm om at skulle være mor og have et familie. Og det ødelægger det jo også. Man kan jo ikke rende rundt og arbejde 16-17 timer om dagen, 6 dage om ugen, hvis det er, man har et familie. Så er det jo noget, man prioriterer. Og det er jo, det var det, jeg valgte at gøre. Jeg prioriterer det her, og så, når jeg er færdig med det her, så... Så du kan godt tænke dig at få børn på et tidspunkt, måske? Tidspunkt vil jeg gerne have børn. Det vil jeg gerne. Ja. Og ikke arbejde på samme niveau, som jeg gør nu. Og så bare hygge mig med at lave mad. Ja, have en lille biks, hvor jeg bare kan stå og bikse noget sammen. En lille madbiks? Lige præcis. Det er slet ikke så svært, som jeg troede. Nej, vel? Det er super nemt. Det var da ikke så slemt. Nej, jeg skal bare have det ordentligt efter. Så trykker du den bare. Skal bare lige have trykket den her op. Og hvor er det? Sukker, til det er opløst. Så kommer den hemmelige ingrediens. Fiskesåsen. Tak skal det ikke smide. Lige så meget som lime. Indtil jeg siger stop. Og lige smage på den. Det er fiskesåsen. Det er fiskesåsen. Carina, når du laver mad, hvad laver du af mad? Det er jo altså igen, det er grøntsager, men igen, det er de der frosne grøntsager. Og det kan man godt smage sig for lige okay, men når du også kender folk, der laver mad, så kender du, ved du også godt, hvordan det smager. Så kan man godt få en anden interesse for at prøve at lave det fra bunden af. Ja, og det er jo ikke så svært. Altså. Ja. Og så er det, altså, der bliver lavet gode frostvarer nu, men altså, når sæsonen er der, for tingene, så synes jeg også, altså, i stedet for at bruge frosne ærter, så lige nu så er der super gode ærter, så brug dem. Ja, det er det. Så blomkål om vinteren smager jo alligevel ikke af noget. Altså. Nej. Så kan man så godt kødte frosne af det. Lige præcis. Ikke? Men når sæsonen er der, så synes jeg, man skal bruge dem. Smager du? Ja. Godt være lidt lime. Carina, har du nogensinde været i Thailand, siden du er så inspireret af det asiatiske køkken? Nej, det har jeg ikke, fordi jeg har hørt, at det skal være rigtig svært at komme rundt med en kørestol. Der er nogle høje kantsten og sådan noget. Og der findes selvfølgelig et hotel, hvor jeg kan være. Det er ikke så sjovt kun at være på hotellet. Jeg vil Monique, gerne altså, opleve lidt af Thailand også. Men jeg tror da godt, altså, i Thailand er der også ham handicappet. Hvis de kan komme rundt, så kan du det vel også. Okay. Jeg tror bare, det er et spørgsmål om at gøre det. Ja. Ja, ikke? Ja, det er et eller andet med at prøve, måske bare. Ja, jeg tror bare, man skal gøre. Kender du nogle handicapper, der er det noget? Altså, nej, ikke taget til Thailand, for jeg tror også, det er noget med flyveturen, der måske er lidt langt.
Men man kan jo tage mellemlande. Ja, det er det. Min svigermor har faktisk lige været ude at flyve for første gang, efter hun var blevet handicappet. Okay, ja. Og hun har sådan frygtet det. Mm. Og så gjorde hun det, og det var faktisk slet ikke. Det var rigtig godt. Ja, det var faktisk. Kender nogle thailænder, der er handicappet? Jeg har faktisk min kusines lille søn er faktisk født mongol. Okay. Ja. Ja. Hvordan er det dernede at være? Jamen jeg tror det er ligesom her. Hvis du kommer fra et familie som bare accepterer dig for den du er. Ja. Altså så er der ikke så meget. Nej. Men hvad med det sociale system? Hvordan er det? Jeg tror det er hårdt. Ja. Fordi det er ikke bygget op på samme måde. I Danmark er vi jo så heldigt at der er så meget hjælp, ikke? Jo, det er det. Ja. Derude, hvis du ikke har pengene, så kommer hjælpen desværre ikke til dig. Nej. Så kommer det, du synes, det er lidt svært. Det med fisken. Det? Med skinfisk, der skal det faktisk bare steges på én side. Okay. Og så kommer fiffet. Fiffet er, at du kan gøre den færdig i ovnen. Så du behøver slet ikke at røre ved den bagefter. Ej, så smider du den ind i ovnen. Ja. Og så når den er færdig ind i ovnen, så kan du tage den ud og smide den på tallerkenen. Men det er perfekt. Sådan. Sådan. Yes. Yes, smider det på. Nå, det var sådan den forkerte ende. Den forkerte side, man gør. Jeg har det. Det er ikke en af de der ting, der er faktisk. Jeg ikke. Tager du den anden også, Trine? Jeg skal ikke noget på kanten. Du ligger der bare, så retter jeg den. Så retter du til. Jeg retter til. Perfekt. For mig er det så blevet en interesse, ikke? Lige præcis. Også fordi, at hvis jeg spiser for meget fast food, så bliver jeg for stor, altså. Det, sådan er det bare. Sådan er det bare. Det gør vi alle sammen. Det fedeste ved Thailands mad også, det går super hurtigt. For eksempel, du kan lave en wokret, det er bare grøntsager. Det er jo ligegyldigt, hvordan det ser ud. Du kan tage den ene hånd, og så lukke øjnene, og så bare choppe dem. Nu vil det engang være pænt. Koriander, det skal vi også have i salat, så vi tager lige den her. Og mynten. Chop. Uden at choppe dine små fingre. Lige præcis. Saver du bare skær med det. Yes. Pas på dine fingre. Ja. Så smider du alt det der choppede noget op i den der. Op i den. Når det ser sådan halvfærdigt ud. Kan du se det? Den er stadigvæk sådan lidt råt. Ja. Men det gør ikke så meget. Så gør vi det færdigt ind i ovnen. Et minut, to minutter. I ovnen. Ikke meget mere. Okay. Er der overhovedet nogen handicappe, som laver thai-mad? Nej, ikke hvad jeg kender. Ikke hvad du kender? Nej. Jeg tror, det er mere det der med, at du ved knive og... Ja. Det bliver måske sådan lidt tempoet, farligt. Måske? Hvad siger du? Måske også tempoet. Det er det. Ja. Men altså, hvis man ved, det er handicappe, der laver maden, så skal man da bare være... Så skal man bare have lidt tålmodighed. Altså, lige præcis. Du har selv valgt at spise sig. Ja. Det siger, man skal slet ikke være bange. Det er det. Du har selv valgt at spise sig. Så det tager den tid, det tager. Fordi vi har jo én menu på Gengen. Og det er jo en menu, som varer hele aften. Og så er det sådan, hvor vi kan skrue op for tempoet. Hvor okay, nogle af tingene går hurtigt, ja. Hvor vi kan få det ud rigtig hurtigt. Og så er der andre ting, der tager den tid, det tager. Så er det der, man kompenserer. Ja. Så der er kun én menu, åbenbart? Én kan menu. Du kan ikke bestemme. Jeg har bestemt, hvad du skal spise. Fantastisk. Ja. Mm. Skal vi smage? Din marinade er færdig. Skal vi have lavet grøntsagerne? Ja. Hvis du bare lige tager tip med din ske. Det er det. Den er dejlig stærk, var. Den er Carina stærk. Næst bliver værre. Er godt? Mm. Den her, den er så smart. Den laver selv strimlerne, og du kan sådan justere det, og man kan købe det i sådan nogle legetøjsforretninger, lige vil sige, sådan nogle køkkengrejssteder. Så sætter du den på her. Kør. Holder du fast samtidig med. Ja. Pas på dine fingre, fordi guleroden kommer ud her ved dine fingre. Nej. Ja, så du skal holde det sådan. Ja. Og igen, når man er to i køkkenet, så hjælper man jo alligevel hinanden, jo. Prøv at se sådan nogle flotte strimler. Hold da. Bum! Det er smart. Det er mega smart. Og det er et sjovt stykke legetøj. Ja, og du kan gøre det med alt, der er hårdt. Jeg tager lige fisken ud, Carina. Dufter godt.
Så. Prøv at se. Ej, hvor er det flot. Færdig? Dem kan du skære i halve for mig, kan du ikke? Bare pas på dine fingre. Pas på dine fingre. Saver du? Ja, tomater er runde. Vi går sådan her. Her kommer dagens fif til tomater. Brødkniv. Brødkniv har tænder. Ja. Prøv at tage den. Det er ligesom en sav. Så holder du med din finger, en finger, og så saver du. Ligesom en finger. Sav. Se. Tada! Det blev meget, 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 meget flottere. Lige mast. Præcis. Bliver man ikke meget træt af at være kok? Altså. Træt? Ja, ikke træt på det, men man må blive søvnig, når man... Det er så mange timer, tænker jeg. Jeg tror bare, at kroppen skal vende sig til det. Mm-hmm. I starten var jeg altid træt. Nu er det sådan... Jeg er ikke mere træt. Jeg vil bare, jeg får mine 8 timer. Jeg går jo bare i seng senere. Og så står jeg senere. Jeg kunne aldrig drømme om at stå op før klokken 10. Ah, okay. Det for mig er det jo nat. Ja. Alt før 10 er nat. Ja, okay. Jeg har været sammen med min kæreste i 8 år nu. Mm-hmm. Og jeg har været kok lige siden jeg mødte ham. Og det fungerer for os. Når vi ser hinanden, så er det ligesom... Vi når jo aldrig skændes. Vi bliver aldrig træt af hinanden. Nej, det er det. Jeg har sagt til ham, at mit job kommer først. Du prøver, hvis ikke du forventer dig mit job. Ja, lige præcis. Det er simpelthen. Det tager sin tid. Ja, ja. Ja, ja. Så laver jeg en. Man er jo aldrig hurtigt lige i starten. Så har du dine agurker, dine tomater, din forsløg, dine gulerødder i pæne, pæne strimler. Er du klar? Ja. Kommer det til at ske? Så smider du først gulerødderne, en mix, en blanding af hver. Det er helt dejligt at ikke skal lave mad. Ja, det. At andre folk laver mad til en. Det sker ikke så tit. Det sker ikke så tit fra dig. Folk gider ikke lave mad til mig. Er det det? Yes. Så er det forsløg. Drysser du på. Men nu sker det også, fordi folk er nervøse for at lave mad. Det er derfor. Det er derfor. Altså, tænker jeg. Smukt. Det er derfor. Det er det værste ved at være kok. De tør simpelthen ikke. De tør ikke at lave mad til os. Ja. Hvis du skulle være kok med... Den er blevet stillet rigtig mange gange. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil lave, hvis jeg ikke var kok. Du og jeg kan åbne et eller andet. Jamen, det gør vi da gerne. Jeg kan da gerne med, altså. Hold kæft. Det er det. Man har to hænder, der er ikke noget problem. Så kan man lige få lov til at dule den lidt op. Ja. Så kan du også dække alt det der grimme. Hvad hedder den her ret egentlig? Den her, den hedder en jambar med gulerødder. Med gulerødder og agurker. Sådan. Er du klar? Super. Jeg tror aldrig heller ikke, at jeg bliver tjener, fordi hold en tallerken sådan her. Det går nok ikke. Specielt ikke, hvis man får en spasmus. Så kan man få jambar over det hele. Er det der, jeg tager den? Ja, er det der, tror jeg er en god idé. Tak. High five. High five. Good job. Nå, nu er det spændende at se, hvordan det smager. Hvordan det smager. Hvad kokken har kreeret herovre. Ja, det er det. Jeg skal ned til mig noget, ellers er fisken så tam. Det smager godt. Det, der var vigtigt for mig, det var, at du fik lov til at stege fisken og få fisken til at ligne en fisk, når vi var færdige. Og det synes jeg, du har gjort. Synes du ikke, det ligner en fisk? Jo. Hiver bare. I Thailand må man gerne bruge fingrene. Det er det. Ja. Så du har fået det ud af det, du gerne vil. Lære at skære tynde strimler og stege fisken. Hvordan synes du selv, det har været? Jeg synes, har du fået meget med? Jeg er egentlig overrasket over, at det var så nemt. Det er det. Men hvad? Og det er sundt. Og det er lækkert. Og man kan ikke lave det forkert. Kan man faktisk ikke. Fordi så er det bare på en eller anden måde, man laver det. Lige præcis. Og du har gjort det godt, synes jeg. Tak for det. Og øvelse at gøre mester. Hvad kan jeg gøre for at gøre det bedre? Jamen det er bare... Gå i gang med det. Gå i gang med at lave mad. Ja, lige præcis. Gå i gang med at lave mad. Jo flere gange du laver mad, jo bedre bliver du. Fordi så får du teknikken, gå ud og købe de der maskiner, og så lige pludselig vender du dig til maskinerne. Og så er det bare lave mad, lave mad. Jo mere du laver, jo dygtigere bliver du. Så
bare gå i gang. Lave mad. Fantastisk. Ja. Men jeg synes jo sådan set også, det var en rigtig, rigtig god ledsager. Så skulle ikke bare smutte og så lade drengene tage opvasken? Jo. Lad os spise. Og så kan I to lige tage opvasken, fordi det råder lidt. Så kan I tage opvasken bagefter. Det råder lidt. Altså. Det er godt. Det smager dejligt. Mm. Ja. Og det er ikke så svært. Mm.